Det ved jeg sgu ikke, hvordan hun gør. Ja, hun burde være lidt. Det er hun ikke. Fordi sådan var det jo. Og små forlæns. Og store. Men programmet i dag består af 6 sæt. Der er 5 øvelser i hvert sæt. Og vi kører hver sæt det 2 gange. Vi kører 30 sekunder, og så er der 15 sekunders pause imellem hver. Yes. Store med hoften. Og også den anden vej. Og fodledet rundt. Og husk som altid, første sæt af opvarmning, så lidt lette vægte på. Og så tager vi tungen bagefter. Og den anden fod. Ja, jeg er lidt så dum, fordi jeg sover mig. Ja. Ja, så er vi klar. Så starter jeg. Håber, I kan høre bipene, for jeg har sat den helt heroppe, så I burde kunne høre den. Håber vi. Vil vi starte med high squat, så vægtene op på skuldrene. Og så ned squat, og op igen. Stille og roligt. Let's go. Og pust ud. 10 sekunder. Og pause. Standing squat. Bare kun med en vægt. Helt almindeligt stillestående. Kør op og ned. Kør om 5 sekunder. Let's go. Den der balance der, den er ikke så god. Sekunder. Ja, og pause. Så det er det andet bens tur lige om lidt. Ej, jeg tykker tyk, om jeg så lidt tid til det. Vi er 5, 4. Let's go. I'm keeping an eye on you. Ja. Ellers så holder far også. Hun laver sine øvelser. Og hun ikke snyder. Mig eller hvad? Sekunder. Ej, Mia. Nå, det er godt. Og pause. Næste øvelse er Romanian deadlift. Den her, hvor vi skal tilbage med numsen. Op. Tilbage med numsen. Op. Vi kører om 5. Let's go. Træk vejret ind. Op. Ud. Hvad er min dårlige mand? Nej. Sekunder. Sidste. Yeah. Så, med eller uden vægt, styr med selv. In and out. Så squat ind, squat ud. Squat ind, squat ud. Yeah. Let's go. Det må godt være lidt tempo på, det er den eneste puls, vi har. Det er den sidste øvelse i hver sæt. Jeg får dårlig hånd. 10 sekunder.
Yeah. Jeg skal lige have taget beatet lidt op, tror jeg, her. Så tror jeg også, I kan høre det. Yes, vi tager en runde mere den her. Så først, high squat, vægten op. Kører stille og roligt, op og ned. Vi kører om 5. Let's go. Ja. Standing lunges. Helt almindeligt stående. Lidt roligt op og ned. Let's go. Fokus på knæet. At det går indad eller går udad. Men lige op og ned. 10 sekunder. Og pause. Det er andet ben. Er det godt at være i gang igen, Pauline? Ja, det er godt. Kæmpe. Let's go. Say that you're a freak up, fall asleep at 8. But you're perfectly dysfunctional, you crazy like my mama. Girl, you killing me. But you don't see another lover, baby. Just like what's in the pause. Så det var Rumænien. Igen, fokus på det numsen, der går bagud. Ikke overkrop, der går foran. Numsen bagud. Yes. Vi kører. Let's go. Ej, hvad er det? Hovedskud på vej op. Hvad forsvandt? Ja. 10 sekunder. Og pause. Så det var ind og op. Jeg vil gerne tage væk med den her gang. Men har det? Baby, let's go. En squat ind. En squat ud. En squat ind. En squat ud. Hvad? 10 sekunder. Det er nu det syre. Kom så, vi kan godt. Og pause. Ja. Lidt lettere vægt på. Vi skal gange i overkroppen. Første øvelse. Bend over rows. Så ned i skovskyderstilling. Træk. Ned i skovskyder. Træk. Yes. Kør om 3. Let's go. Kør hovedet på længden af mosen. Ikke kig for meget op. Ikke kig for meget ned. Og frem med brystet.
Næste øvelse er curls. Så helt almindelig curls. Må godt køre skiftevis. Så er der 4, 5. Ja. 3. Let's go. Curl. Kør bare i det tempo, der passer. Hvor når man skal bruge den. Sekunder. Pause. Yes. Næste er halve curls. Vi starter oppe. Kør ned til vandret. Op og hold pause. Ned til vandret. Yes. Den hård. Let's go. Ned til vandret. Op. Til vandret. Op. Den spænd maven, når vi trækker op. Så vi ikke får trukket. Sådan her. Det er godt. Hold spændingen. Hele vejen igennem. Det var meget. En mere. Ja. Skal vi have triceps? Og man holder den sådan her og kører. Eller man holder den på den her led. Styrer man selv. Let's go. Spænd op i maven, så vi ikke står og streger. Pust ud. 10 sekunder. Hold albuerne ved ørerne. Og pause. Renegade rows, det er den nede i planken. Eller på knæene. Så herfra trækker vi op. Og trækker op. Yes. Og det er skiftevis. Let's go. Ja. Det er godt ud. I er alle sammen op i skuldrene. Godt at se. Hvad siger du? Det er lidt fremsteg larme. Jo, han rasler lidt. Ikke meget. En mere med det. 30 sekunders pause, inden vi tager en tur mere. Dejligt varmt i dag også. Yes. Nå. Bend over rows om 10 sekunder. Igen, sørg for ret ryg, når vi trækker. Yes, let's go. Vi kører. Hvad laver nu, Christine? Det er kun bevægelse, der er den vigtige. Kontroller ned. Vi kunne fornemme, vi kan stoppe, hvor det skal være henne. Tur ned. Sidste. Yeah. Christina, slå lyden fra. Igen, man må godt køre enkeltvis. Afhængig af, hvad vægte man har på sig. Kører 4. Let's go. Man må godt lade dem køre ned langs siden. Og det er kun fordi mine er så store, jeg ikke kan vende dem. Sekunder. Ikke engang. Så røg hun ud.
Og pause. 90 grader. Der er lige en, der venter. Vi giver de tilladelse. Ja, Christina. 90 grader. Start oppe. Ned til 90. Op igen. Let's go. Start oppe. Ned i 90. Ja. Op. Igen for spænd op. Så vi får rykker. Spænd op. Spænd op. Sidste 2. Mega godt. Triceps. Gør klar til den. Vi skal nemlig lige have justeret inden. Så her bytter man lige rundt på tommelfingrene. Og så kører vi. Let's go. Albuerne bliver ved ørerne. Stræk eller tryk op. Tryk op. 10 sekunder. Så det Renegade Rows. Så ned i planken eller på knæ. Og igen, stræk. Stræk. Så tung numsen ikke kan ses. Ned med numsen. Let's go. Stræk. Christina, slå den af. Kan du ikke slå din mikrofon fra, Christina? 10 sekunder. Du rumsterer. Og pause. Yeah. Så vi er i gang i bentøjet igen. Vi kører squat. Men med front på. Så lidt bredere. Her. Helt almindeligt. Kører 5. Water lungs. Let's go. Hvor må godt. Sekunder. Hvad du er i lunges, stående. Så her. Ned til foden. Op igen. Man må godt køre med begge vægte, hvis man ikke har så meget vægt med sig. Let's go. Tamam. Igen. Ryggen ret. Frem med brystet. Sidste. Yeah. Så er det selvfølgelig den anden side. Der blev sky, det var dejligt. Igen 5. Let's go. Og jo længere ned man kommer med ret overkrop, jo mere står det på bagstilen. Men lige er det primært inderlåret, så man kan selv vurdere, er det måsen eller inderlåret, der trænger. Mest. Sidste. Kører vi helt almindelig sumo squat. Så godt bredstående. Op og ned. Igen. Her. Inderlår. Her.
Ud med knæene. Knæene skal ud til siderne. I sekunder. Og kuglestøvelse. Gainers. Gå til siden. En lille køretid. Hop over. Kør. I eget tempo. Jeg må gerne hoppe. Let's go. Over. Der er ikke så meget plads her. Kør bare i det tempo, man kan. Gerne hurtigt. Og gerne hurtigere end mit. Fire. Okay, godt. Det tager min tur mere af. Inden der er vandpause. Og den første. Og en squat. Kør først om 10. Men lige træde en almindelig squat. Og kør ned. Kør om 3. Let's go. Kom godt ned. Nummer nedad. Yeah. 10. Og pause. Laterals. Så ned. Op. Jo længere overkroppen kommer ned, jo bedre bagside bliver det. 2, 1. Let's go. Sekunder. Og pause. Den anden side. Kør 3. Let's go. Sexy boys, let me free. Don't be so shy, play with me. My dirty boy, can't you see that you belong next to me? Hey, sexy boys, let me free. Don't be so shy, play with me. My dirty boy, can't you see? Super godt. De sidste 10 sekunder. Super flot. Og igen, jo længere fremover man kommer, jo mere bagside, jo mere lige på, jo mere inderside. Let's go. Frem med brystet. Selvom man står oprejst, sørg for at brystet kommer frem. Sekunder. Og pause. Så er der skaters til sidst. En vandpause. Så få lidt fart på dem. Jeg passer til bagefter til at få vejret i. Let's go. Hva? Kom så. Fart på. 10 sekunder igen.
Og vandpause som så. Selvom den bipper. Næste runde hedder overkrop, ben, overkrop. Og vi starter liggende. Selvom den bipper, er der stadig vandpause. Yes, 30 sekunder mere pause. Første øvelse, en bred push-up. Knæ, gerne, men hold den bred. Vi kører igen, vi gør klar. Om 3, 2, 1, let's go. Bred. Men skub jer væk. Husk, kom helt op i skuldrene hver gang. Hele reps er bedre end halve. Skal vi lave halv så mange? En mere. Yeah. Så skal vi lave line flies, så dem må vi køre dem sådan her. Det er brystmusklen. Vi laver dem liggende. Den tager vi en tur mere af. Så først en bred push-up. Hvis I kan mærke det, så er det de her, der bliver trænet. Det vil sige, at vi løfter pigerne en gang. Det vil godt lide. Ja. Vi skal jo ned på stranden lige om lidt, så det er godt, de lige er spændt op. Det er netop.
Let's go. Bred push-up. Vi kører. De sidste 10 sekunder. 5. Ja, vi bliver nede. Flight. Det får vi presser fremad. Ligger på ryggen. Dem, der vil, har numsen oppe. Dem, der ikke vil, har numsen nede. Vi kører. Det er dem, vi skal sætte ud foran. Nej, så smelter der. Op med numsen. Og pause. Så det er overheads. Så vi ligger ned. Kører langsomt ned. Strækker op. 1. Kører 5. Let's go. Langsomt ned. Op. Godt i skulderen, så sørg for, at skulderbladene rører hele tiden. Og pause. Så skal vi have pres. Den går ned i 90 grader, op i pres. Ned i 90 grader, op i pres. Dumbbells, det bliver på langt. Lad være med at vente dem. Så have dem den her vej på hele tiden. Vi kører. Let's go. Ain't no sunshine when she's home. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's Og pause. Og stå. Så er det walkout. Walkout til planke. Derfra. Planke. Og tilbage igen. Let's go. Ain't no sunshine when when it's over. No sunshine when it's gone. Sidste. Så skal vi i gang i bentøjet. Den skal vi have lidt mere vægt på. It's not warm when she's away. Fast øvelse af squat til pres. Så ned almindelig squat. Ain't no Op i pres. sunshine when she's gone. Yes, vi kører om 10 sekunder. Og når vi presser, husk at puste ud. Og få spændt ind i maven. Let's go. Drik. Pust ud. 10 sekunder. Sunshine when it's gone. Staggerate Romanians. Så det her ben, det man ikke står på, det er bare løst. Godt tilbage med numsen. Træk op. Vi har holdt hagen lidt nede. Let's go. Igen, så meget retræk som muligt. 1 kilo på. Der er 4. Frem.
Bagsiden, der arbejder. Og kun bagsiden. Hvad side? Det kan godt være, det er så fucking tungt, mand. Hvad laver vi nu her? Jeg er nede med min matematik, der ikke virker. Ain't no sunshine when she's gone. Jeg gør mig lidt pausen med det noget. Jeg ikke skal da godt forstå, at det er et kilo mere, mand. Så er det andet ben. Kør om 5. Let's go. Og så langsomt ned. Gerne lidt træk op. Du ikke på det her sti her. Stop øven. Cirka her. Ned igen. Igen. Bagsiden, der skal arbejde. Den stopper med at arbejde, så vi kommer herop. Så overtager grænsen. Så bagsiden arbejder. Og pause. Så skal vi have squat til curtis. Så først ned squat. Så en curtis. Squat. Så en curtis. Let's go. Jeg må gerne have vægt på, hvis man vil det. Do you love it when you keep me? Vi skal meget gerne stå i bagsiden her igen. Gør det ikke det, så skal benet længere bagud i curtisene. Man meget bagud. Ja. Og pause. Min yndlingsøvelse, dual hang snatch. Så først med takke. Så hele vejen op. Takke hele vejen op. Kør 3, 2, 1. Let's go. Igen. Træk dig ind. Pust ud op. Jeg tror, du får det sådan lidt. Sekunder. Men det er heller ikke så fed for lidt. Ja. Så er vi en tur mere hjem. 30 sekunder. Og du er stadig med, Karina? Ja. Sådan. Det er gang i den. Ja. Yes. Squat til pres. Om 7 sekunder. Gør klar. Let's go. Squat. Til pres. Ja. Så får jeg med det. Scheisse. Stand up. Shit. Sekunder. Hvad vil du sige? Jeg gør det. Jeg har da også ikke gjort det. Og pause. Jeg er skabt. Stagger Romanians. Første ene ben. Kør stille og roligt. Igen. Husk at stoppe øvelsen. Kør. Let's go. Squat tilbage med numsen. Op. Vægten kører langt benet hele vejen. Får man reddet sig selv på skinnebenet, er det korrekt? Go dancing underneath the stars. Ooh, yeah, I want it all. 10 sekunder. En gang. Got me feeling like Sidste. I wanna be that guy. I wanna kiss you right. Yeah. I wanna drink that smile. Den anden tur. Toes on fire. I wanna stay up all day and all night. Yeah, you got me singing like. Kør 5. Let's go. Baby, I wanna dance till the sun cracks. When we say the party's Langsomt over. ned. Gerne lidt hurtigere op. Igen. Husk at stoppe lidt. Det er faktisk, der laver bevægelserne. Hele vejen igennem. Sidste.
Wrap me up, legs and arms. Så er det squat til køb her. Neden er uden vægt, det bestemmer selv, hvor man gerne have vægt på. Put me back together and take my heart. I never thought that I could love this Kør hard. 3. But I can get Let's go. it. Squat. Køb. You got me feeling like I wanna be that guy. I wanna kiss you right. I wanna drink that smile. I wanna feel like so don't fight. I wanna stay Igen. Mærk købpistene. På ydersiden. I love it when you're closer. Give me the shivers. Baby, you wanna dance. Sidste. When they say the party's over. Ja, du er hængsat. Ind. Vi skal til sidste sæt. På den overtrap. Let's go. Ned og tabe. Op i pres. Den huddul handsat er ned og squat. Din hoved, hvor du holder sig på. På nærmere vi presser. Så ned og tabe. Ikke sådan her. Vi går i lænden. Ned og tabe. Og pause. Vi skal have fat i skuldrene. Ren næste sæt. Så går meget lavt på vægt. Det er mig om det der. Sæt vægt på, når jeg ikke kan blive til. Det er også dumt. Så er det 1,25. Så skal jeg sidde til hele Først den skulderpres. 25. Den kan vi godt køre med lidt tungere. Men lad være. Let's go. Fast. Hele det her sæt, alle 5 øvelser, er skulderøvelser. 5 til næste. Igen, træk dig ind. Pus ud. Sidste. Yeah. Side raises. Stille og roligt op og ned. Lad være med at køre for højt op. Stop den. 90 grader. Let's go. Træk dig ind. Og pus ud. Træk dig ind. Og pus ned. Sidste. Ja, så det bliver front braces. Afhængig af hvor meget vægt man har nu her, så hedder det frem her. Eller frem med en enkelt hertil. Yes, ikke helt op, stadigvæk så op i 90. Let's go. Op. Ja, du også bare tage en i. Igen. Du maven ind. Og slap af. Pause. Shoulder taps. Det er dem nede i planke eller på knæ. Så ned her. Ned med numsen. Tap. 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 Kom frem. Let's go. Så lad mig komme ind på hurtigt. Hold hellere styr på maven, så vi ikke står der sådan her. Her, hold fast. Kontra. Spænd op i maven. For helvede. 4. Jeg vil have øvelsen. Jeg tager lige Paulinas vægte. Cirkler. Igen, pas på skuldrene. Først en lille.
Så en her. Har man okay skulder? Kører man op. Let's go. Lille. Mellem. Har man ikke okay skulder i dag? Så undgår man de store af dem. Så kører man kun de små. One more night, got this. We've had a million nights just like this. So let's get down, let's get down. 10 sekunder. Mama, please don't worry about me. Mama, Sidste omgang. let's get down. Så er vi færdige. Og skuldrene er helt færdige. Helt færdig. Så vi går igen. Starter med skulderpres. Igen. Bare hold den på den lette vægt. De skal ikke dø helt fra start af. Det skal de nok komme til. Vi kører om 5. Let's go. Pres. Er jeres helt syret ligesom mine, når man kan lave lille hop? Absolut. Det vigtigste er, at vi ikke står og hænger. Så når man står og hænger, du er ind i maven. Så hellere lave et lille hop. Og ned. Sidste. Håber jeg. Og pause. Ja, vi kan låne Monikas. Side races. Det kan sådan noget væk på. Det er kun et par gange. Ja, side races. 3, 2, 1. Let's go. Træk vejret ind. Can't do this for another day. Let's get down to business. Let's get down to business. One more night, got this. We've had a million nights just like this. So let's get down to business. Yeah, front races. Svinger af vægtene her. Kører man 2 vægte op og ned. Eller en samlet. Let's go. Op. Og ned. Træk vejret ind. Every time you tell me XYZ. En kontroller nedadgående bevægelse, så I ligesom kan stoppe den, hvor I har lyst til. Men bare lad den køre glidende. Og pause. Så er det shoulder taps. Anden sidste øvelse for i dag. Igen, man går ikke forrækker, men optæt. Man kører. Hold jer stille. Lige op i skuldrene. Vi kører. Tap. Tap. Laver man på knæ, har man selvfølgelig noget. Tap. Tap. Eller så. Ej, lige meget. Så kører vi cirkel. Sidste på i dag. Lille, mellem, stort. Igen. Den store bold ved skuldrene. Lad være. Cut den. Lav de andre. Let's go. Lille. Mellem. Stor. Man må godt svinge lidt, har jeg lige besluttet mig for. Sidste. Lille. Mellem. Stor. Det var det for i dag. Bare holder dig til. Skål alle sammen. Hvor er vi gode.